Jeg vil gerne starte med at udtrykke min største medfølelse med Kim Walls pårørende, som jeg i nat måtte give den definitive meddelelse, at vi nu har et DNA-match imellem Kim Wall og den torso, som blev fundet i forgårs. Hej, vi har precis satt upp för att kunna lajva. 11 meters, det är nummer 2 i serien. Ja, okej.